Nej, lad os ranke politikere. Jeg ved ikke noget om politik overhovedet, så vi ranker politikerne ud fra et fitnessperspektiv. Altså, hvor veltrænet er de? Hvor god form er de i? Vandopslag. Alex Vanopslagh. Han får en 7 ud af 10. Han har en lav fedtprocent. Jeg har ikke set ham uden tøj på, men jeg tror, han har en OK mængde muskelmasse, relativt markeret. Og vi ved jo, at han har styr på det her med kosttilskud. Det her hvide pulver, han tager, jeg ved ikke, om det var kreatin, han i hvert fald kører. Man ved, at han har taget et par gange, 1 til 2 gange. Ja, så han tager i hvert fald det her hvide pulver, kreatin. Der er også noget andet hvidt pulver, han tager for at få forbrændingen op og gang i energien og sådan noget. Så på kosttilskudssiden, der er han også helt fremme. Så han får en 7 ud af 10. Veltræner mand. Morten Messerschmidt. Han får en 6 ud af 10. Manden har sagt, at han hader at træne. Han har aldrig stået i et fitnesscenter, mindre det var for at optage en annonce. Men alligevel, så er han jo en okay form. Han har en pæn fedtprocent. Han er sikkert meget sund. Hvad er det, fordi han går lange ture med hans hunde? Men altså, han får en 6 ud af 10. Han burde have noget mere muskelmasse. Og han skal passe på, fordi han er lige kommet i den alder, hvor testosteron begynder at dale. Så hvis ikke han kommer i gang med noget styrketræning, Morten, så går det den forkerte vej. Mette Frederiksen, hun får en 6 ud af 10. Og den eneste grund til, at hun ikke får 5 ud af 10, det er, fordi jeg synes faktisk, det er ret imponerende, at man ikke kan se det mere i hendes fysik, hvor stresset og hvor presset hun er. Uanset om man kan lide hende eller ej, så har hun nok Danmarks hårdeste eller mest stressfulde job, og man kan faktisk ikke se det. Det er sjældent, man ser hende med sådan en rande under øjnene, eller noget, men hun er begyndt at få lidt en dobbelthage. Så det er måske, hun trøstespiser lidt. Jeg tror, hun kører noget ashwagandha for at få kortisolniveauet ned. Jeg tror måske, hun tager nogle isbade for lige at sådan afstress og laver en eller anden form for sådan afslappende cardio. De bare går 10.000 skridt om dagen. Så ikke helt af helvede til. Hun har styr på kosttilskudssiden, kan man godt se. 6 ud af 10. Der er også gavmild. Helena Artmann. Ved du om det? Ingen. Helena Artmann, hende kender, vi er jo nogle af dem, der kender hende lidt i fitnessmiljøet. Hun får en 10 ud af 10. Jeg har ikke lyst til, bare se et billede af hende. Jeg har ikke lyst til at sige noget af det. Pernille Vermund, hun får en 7 ud af 10. Veltrænet dame. Ej, det er pinligt, jeg kan ikke huske, hvad partiet er for. Men veltrænet dame, skarp, 100% bedre form end Helle Thorning. Hun er sådan lidt aggressiv. Jeg tror, hun er typen, der godt kan lide at... Hun laver sådan noget kickboxing eller crossfit eller sådan noget. Konkurrence, sådan en rigtig konkurrenceånd. Kanter. Han er langt ude på listen, bro. Du skal i gang med noget træning. Han får 3 ud af 10. Hans fedtprocent er for høj. Og hvis han lever et stressfuldt liv, så går det kun den gale vej. Jeg tror, han kunne få rigtig meget af bare at begynde at spise mere protein. Og måske bare sørge for at have nogenlunde idé om, hvor mange kalorier han indtager om dagen. Og så kan vi bare få ham op i styrketræningscenteret 2 gange om ugen. 2 full body træninger om ugen, fysikanter. Og gå 10.000 skridt. Gør de 3 ting. Mere protein, 2 full body træning om ugen, gå 10.000 skridt. Så har han nemt smidt de første 10-15 kilo. Så tror jeg faktisk også, at han vil blive taget mere seriøst af de andre politikere. Men måske skal han bare gå fra kommune til kommune til at starte. Jakob Ellemann Jensen, han får en 8 ud af 10. Han er i form. Altså man kan se, at han kunne godt være typen, der laver high rocks eller crossfit. Han har ikke den største muskelmasse, men han er i form. Han er skarp. Jeg tror faktisk, han har et okay højt testosteronniveau. Så det går næsten tilbage til dagene med Anders Fogh. Altså Anders Fogh, han løb jo sådan hver eneste dag. Det tror jeg, han løb 10 km. Han har et skarp form. Og det er lige før, vi får de samme vibes her. Og det, i mine øjne, der er det sådan, så fremstår man også bare mere seriøs. Så ja. Lars Løkke, han er helt dernede af bunden sammen med Sikander. Han får en etter. Også bare fordi vi taler ikke bare sådan overvægt, han ser bare usund ud. Han ser rigtig hyggelig ud og virker som en sådan rigtig hyggefætter, og han kan invitere på kaffe og kage og det hele. Men han skal altså til at tage sig sammen, også fordi han kommer i en alder, hvor det ikke længere bare er sjovt. Altså sådan, hvor det begynder at være et spørgsmål om hans sundhed. For meget alkohol, for mange smøger, for mange rødvin, for mange dyre middage. Han skal bare tage plukke de lavt hængende frugter. Igen, lidt mere protein. Få kottet alkohol ud, få kottet fed mad ud. Han behøver ikke træne, det gider han sikkert ikke, men bare de ting. Start på noget real exercise, og så derfra, så skal der så nok skabe rigtig gode resultater.